Mange danske børn lever i familier, hvor de voksne slår. Måske tror du ikke, at der er vold hjemme hos dig eller dine venner. 1980. Vold er noget, vi ser i film eller i computerspil. Men vold er også at stikke en lussing. At blive rusket, skubbet, slået eller sparket er fysisk vold. Det hedder fysisk vold, fordi du kan mærke det uden på kroppen. Hej, far! Har jeg ikke sagt, at du skulle op, der skal være rent ind på det værelse der? Vold er at blive behandlet på en måde, der skader dig. Måske er du bange for at blive slået. Måske ser du andre i din familie blive slået eller truet. At slå med ord gør også ondt. Vi kalder det psykisk vold, fordi det gør ondt inde i kroppen. Psykisk vold er lige så skadeligt for dig som fysisk vold. Jamen, børnene i sådan en familie, hvor de bliver slået, og hvor at der er vold i det hele taget, de er flove over deres familie. Og de har også sådan en uro indeni, sådan at de er hele tiden lidt på vagt. Så nogle børn, der lever i de her familier, de har ligesom udviklet nogle antenner, kan man sige. Antenner for, hvad er det, der sker i mor lige nu? Hvad sker der i far? Er de lidt sure nu? Er det nu på vej til at blive et stort skænderi? Og larmer jeg nu for meget? Og hvad kan der ske? Så det bliver rigtig sådan lidt, ligesom alt anspændte hele tiden. Det kan også være svært at fokusere og koncentrere sig i skolen. Og det kan være, at man også kan have svært ved at lege med de andre børn og bare føle sig glad og fri, som børn jo skal. Fordi at man hele tiden tænker, hvad sker der, når jeg kommer hjem? Eller hvad er det, der sker derhjemme, når jeg ikke er der? Stop. Vi har ikke nogen aftale, men jeg skal hente nogen. Ja, det er. Hvornår? Ja, vi aftalte det i morges, inden du gik. Det er en stor belastning for et barn, når far og mor skændes eller slås. Du kan ikke føle dig tryg hjemme, når de voksne opfører sig truende. Din krop er under stort pres, når du aldrig ved, om de er sure eller glade. Det kan skade dit helbred, også efter volden er stoppet. Altså, jeg bliver irriteret over det der. Jeg vil skide på, hvad du bliver. Det er dig, der henter børnene, og ikke mig. Ja. Hvis du slår mig en tilgang. Hvis du er blevet udsat for grov vold, skal du hurtigst muligt undersøges af en læge. Du kan have alvorlige indre skader og brud, som skal behandles. Du kan godt komme til en læge uden dine forældre. Din læge har tavshedspligt om din situation, også over for dine forældre. Kan du holde på en hemmelighed? Mange børn holder på en tung hemmelighed. En tung hemmelighed gør ondt at tale om og at lytte til. En tung hemmelighed er ligesom historien om katten, der er lukket inde i en sæk, så ingen kan se, hvordan den ser ud. Katten kæmper for at komme ud, så knuden på sækken skal hele tiden strammes. Når hemmeligheden bliver fortalt, kommer katten ud af sækken. Og det er okay. Du skal ikke bruge flere kræfter på at gemme katten væk. Efter noget tid vil alle i familien få det bedre. Undersøgelser viser, at 20% af alle unge i 8. klasse er blevet udsat for vold af en forælder. Mange af de børn lever i lukkede familier, som ikke taler med andre om deres problemer. Hvor at børnene måske tør man ikke at tage venner med hjem, for man ved ikke, hvor meget ballade der er derhjemme. Og måske skælder mor og far ud, mens vennerne er der, og det bliver flovt. Rigtig mange børn er flove over deres hjem, og flove over, at de ikke har en familie, der er almindelig, og en familie, hvor de bliver slået. Kun en tredjedel af de unge i 8. klasse, som har været udsat for vold, taler med nogen om det. De børn, der bryder tavsheden, taler med en ven eller en voksen, som de stoler på. Vold i familien er ikke et problem, som børn skal løse. Det er en voksenopgave. Det er den, der slår, der har ansvaret. Det er ikke din opgave at beskytte familien. Det er de voksnes ansvar, at alle i familien har det godt. Det er de voksnes ansvar, at der er trygt at være hjemme. Det var også en god idé. Det er de voksnes ansvar at løse problemer med vold. Du er aldrig selv skyld i vold. Bed om hjælp, hvis de voksne ikke passer godt på dig og din familie.